Politiet, vi skal lige snakke med dig. I ligner ikke politi. Nå, det er derfor I... Ja. Hej. Hej. Kan vi lige snakke? Det kan vi sagtens. Ja, giv du ikke lige åben. Nej, jeg lukker generelt ikke mennesker. Jeg kan ikke lide at have mennesker i mit hus. Det bliver du lige nødt til, Henrik. Hvorfor? Fordi, nu skal du høre her. Stille og roligt. Filmer du? Ja, jeg filmer altid for en sikkerheds skyld, Okay. fordi jeg kan ikke få mit sikkerhedsstyr til at virke. Og det skal lige tage langsomt. Jeg er lige vågnet. Jeg er lige vågnet her. Ja. Henrik, jeg håber, at du vil samarbejde med os nu. Okay. Vi kommer, fordi vi gerne vil kontrollere dine katte, at de har det godt. Der er dyrlæge på, der har kontrolleret den. Ja. Og du har skrevet en lang klage om den dyrlæge. Nej. Nå. Ikke den, der til kontrollering. Inge Stamphøj er min første dyrlæge. Ja. Hun tjekker dem. Ja. Men vi vil meget gerne ind og se dem. Det er ikke noget, vi finder på. Det er noget, vi er blevet pålagt og skal tjekke dine katte Af hvem? af fødevarekontrollen. Ja, men hun har ikke ret til at komme herind. Hun Jo, har det har vi. Vi har... Prøv at høre, Henrik. Stop. Hun kom her Ja. med et stykke papir, som hun stak mig i hånden, som ikke giver hende ret til at komme herind. Derfor giver jeg hende ikke ret til at komme herind. Dyrevelfærdslovens paragraf 50 siger, at vi har adgang til at se, om katten har det godt. Jeg kan vise dig kattene. Ja, må vi godt have lov at komme ind og se. Jeg kan vise dig kattene, uden at I kommer ind. Jeg kan ikke lide at have folk komme. Prøv at se, Henrik. Enten så lukker du os ind, eller så kommer vi selv. Okay, det der var en meget kraftig trussel. Jeg vil gerne... Ja, du skal ikke opfatte så. Det er bare at sige til dig, sådan er det. Fordi Okay, jeg vil gerne lige have jeres navn og tjenestenummer, begge to. det får du, når vi er færdige. Nej, jeg vil gerne have det før. Enten så lukker du os ind, eller så kommer vi selv. Jeg har ret til at få jeres navn og tjenestenummer, fordi det er den eneste måde, jeg kan sikre mig på, at I rent faktisk er fra politiet. Hvem som helst kan komme og vise et eller andet fotokopieret ID. Jeg vil gerne Så have jeres... jeg kan sige, at jeg hedder Søren. Og jeg har ikke noget tjenestenummer, men jeg er Søren, der kommer op fra lokal efterforskning op i Nørresund. Hvorfor har du ikke nogen tjenestenummer? Fordi det har man ikke. Vi har ikke noget tjenestenummer. Det er noget folk, de tror. Så bliver jeg lige nødt til at ringe og tjekke.